Hvad så YouTube? I dag skal jeg vise jer noget inde på Minecave. Det er sådan en rimelig sjov server, synes jeg. Og jeg tror jeg vil gå ind på det her. Her har jeg så en masse ting. Og så er der nok nogen, der skriver hej til jer. Men det håber vi jo. Det var noget skød, hvis de ikke gjorde. Men nu skal jeg lige lidt videre. Jeg ved, hvad man egentlig kan få på brændt gold. Okay, det får man sådan rimelig mange penge for. Så skal vi her og sælge alt det her. Så har vi solgt alt det. Nå, YouTube, jeg skal til at desværre spise. Hov, så bugger jeg. Jeg skynder mig lige ind i den her. Så kan jeg nemlig lige få sat alt det her i gang. Nå, YouTube. Jeg ser.